Hej derude, og velkommen til den her lille video. En lidt generel video omkring Deepern, Deeper Pro Plus'en. Hvad den vejer, sådan lidt andre facts, der jeg nu har haft og ting og sager, som jeg nu lige har fundet ud af i den her, de to måneder, som jeg nu har testet den her i indtil videre. Der kan sikkert komme mange flere ting og detaljer, som jeg vil nævne i alle de videoer, hvor jeg har den med, og hvor jeg viser, hvor jeg bruger den. Så hold øje med dem. Men det her, det er i hvert fald nogle af de mest basics facts omkring Deepern, og så lidt fejlsøgning, kan man sige på den også. Selve Deepern kommer jeg ikke med det her cover på, som jeg har lige nu. Den kommer med et sort cover, Deeper Pro Plus'en. Det her, det er night cover. Jeg har lavet en video, hvor jeg viser, hvad det er for noget, og hvorfor det er rigtig genialt at have på. Så lur lige den video. Men den kommer altså normalt i det her sorte cover, sådan så den er helt sort. Udover det i kassen, så ser du også sådan to beslag, som du lige kan se her. Dem følger der altså også to med. Så følger der opladerkabel med, og så en masse Bose forvirringer, og så sådan en lille, hvad kan man sige, lille pose til at have Deepern i, når du ikke bruger den. Bose forvirringen, dem kan du egentlig godt bare køle ud, fordi i din app, hvis du har set den video, jeg har lavet omkring appen, så er der altså også Bose forvirring i den, som, hvor det hele ligger i. Så man kan sige, papirversionen der, det behøver du ikke at beholde. Hvis vi skal tage nogle facts generelt omkring Deepern Pro Plus'en, så vejer den 100 gram, og der skal du lige være med på, når nu du skal kaste ud med den, hvis det er det, du vil bruge den til. Som jeg klart vil anbefale som en af de super fede ting, Pro Plus'en den har. Det her mapping, det har jeg også lavet en video om, hvor jeg viser, hvordan man bruger det. Laver de her søkort, dybdekort. Så skal man altså have en stang, som kan holde til at kaste de her 100 gram ud, og det er sjovt nok. Også lavet en video om, hvilken setup, som jeg lige bruger. Så 100 gram, det vejer den altså. Den har en rækkevidde, fordi den bruger wifi-forbindelse til din mobiltelefon, så kan den række altså 100 meter væk. Jeg har ikke været ude endnu, hvor jeg har prøvet. Jeg har haft en efterbåd, hvor jeg har prøvet at bare lægge line af, og der har altså ikke, jeg har ikke kunne få den langt nok ud, før at mit hjul var løbet tør for line, til at den ikke kunne få forbindelse. Jeg er ret sikker på, at vi har været ude over de 100 meter, uden sådan lige helt at kunne måle det præcist. Så der er altså rigtig god wifi-forbindelse her. En af de, for at lige tage den med det samme, en af de rigtig mange spørgsmål, som jeg har fået, og som jeg ved, Deepern også får, det er, jamen, bruger den nu data? Hvilken data skal jeg have på mit mobilselskab? Og hvad nu, hvis jeg er i udlandet? Får jeg så en kæmpe regning for en masse dataforbrug for Deepern? Og Deepern, den bruger altså ikke noget data. Det wifi-signal, som Deepern den laver, det sender den fra Deepern, og så direkte til din telefon. Det er altså den forbindelse, den vej igennem, som den laver wifi-signal. Den laver ikke noget op til det store internet. Det eneste signal, den er sendt op, det er til satellitter. Og det er for at finde ud af, når du bruger de her onshot mode eller boat mode, hvor du skal lave de her kort, så skal den jo finde ud af, hvor er den henne. Og det er altså GPS-signalen, hvor det er Deepern, der gør det direkte op til satellitterne. Så det er altså ikke noget med dataforbrug på din telefon overhovedet at gøre. Og det er altså lidt vigtige detaljer her med. Wifi-signal er udelukkende til din telefon. Og når vi så lige er med det her wifi-forbindelse, det der er super vigtigt, når du skal bruge din telefon, eller når du skal bruge din Deepern med din telefon, det er, at du slår den på flyfunktion. Fordi det gør, at du ved selv, hvor mange apps du har liggende i baggrunden, og med lokaltjenester og alt muligt andet, som din telefon hele tiden søger op i skyen og op med satellitter og ud for wifi, den søger efter bluetooth og alt muligt andet. Og det gør altså, at den forbindelse, som din telefon skal bruge på at lave mellem din Deepern her, den kan blive svækket. Så kan du være ude for, at din app, når du står og fisker, den kommer og siger, at den har mistet forbindelsen. Så er det altså, fordi du lige har glemt at slå din flyfunktion til. Gør du det, så har jeg altså ikke oplevet nu, at der har været problemer med forbindelsen fra Deepern og ind til din telefon. Du kan godt nogle gange opleve, specielt i sådan nogle skovsøer, som du står i lige nu her, at GPS-signalet kan have en lille smule udfordringer, bare via træerne. Når jeg har været ude på båd og bruge det, hvor man ligesom er ude i det fri, hvor du sådan er ude i søerne, der har jeg aldrig oplevet, at der har været problemer med det. Så det er altså kun, når jeg har været ved de skovsøer, hvor jeg stod på kanten, at GPS-signalet, det har måske, den har lige skulle bruge 5-10 sekunder på lige at få GPS-signalet. Og prøv at høre, det er bare sådan der. Og nogle gange, hvis den så har lagget, så har den faktisk haft noget memory, altså noget hukommelse, som har gjort, at den er husket. Hvis jeg kan se, at det var jeg kastet ud, nu har jeg spolet 5 meter ind, og den har ikke bevæget sig, duk, så kommer Deepern og rører ind på kortet 5 meter længere henne, så har den faktisk taget den streg og kan huske, hvad dybden har været. Så der er en smule memory i på den måde hvor med det her lag, som man kan opleve ved være der. Du kan også opleve med din telefon, fordi det er jo den mand, der er vist på billedet, når du laver det her on short mode, at du står ude i vandet, og det gør man jo ikke. Så der kan altså være en lille smule upræcished i det her GPS-signal. Men for mig betyder det ingenting. Der er også nogle gange, hvor man siger, okay, det er oppe på land, den har markeret nu, at der er 2 meter dybt. Nej, men så ved jeg godt, så er det herude i vandet, der er 2 meter dybt. Så hvis man kan leve med, at det er sådan en smule upræcist, det kan jeg rigeligt. Det overvejer langt de positive og de fede ting, som er ved den her. Så jeg kan helt klart anbefale at bruge det her. Det er altså rigtig, rigtig, rigtig godt værktøj. Men lidt flere specielle data omkring den.
vejer som sagt 100 gram. Den kan måle ned til 80 meters dybde, og når vi kommer under en halv meter vand, så kan den altså ikke måle det mere. Og det kan man så sige, ah, det er måske det eneste, jeg har, som jeg synes er en lille smule ærgerligt, at den ikke kan måle bare til, lad os sige, 20 cm vand. Fordi er man gedefisker, så kan der altså snildt stå fisk inde på en halv meters dybde. Så det er lidt ærgerligt, at på en halv meters vand, der kan den altså ikke se fisk. Eller generelt, der kommer den og fortæller din app, der er for lavt her, så der kan den ikke måle det. Det er en smule ærgerligt. Den kan både køre med en bred sonar spredning ned i vandet for at se et bredt spor eller et meget lille spor. Kører du med det lille spor, så er det meget mere præcist det, den viser. Den laver så ikke så bredt et spor, kan du sige, i forhold til, når nu du skal kaste ud og vil lave din mapping. Så kan det altså være en fordel at sætte den på det brede. Jeg har altid kørt på det brede, det synes jeg egentlig fungerer fint nok til mig. Jeg har ikke brugt den så meget til at se, om der er fisk. Nogle gange så gør det, og vi har været ude, og den har haft sin ilddåb, hvor jeg har været ude med mine fiskemarker og fiskeder, hvor jeg har kastet den ud og siger, der er altså fisk derovre. Så kaster de hen med gedevoblen, bang, og så sidder der fisk på, og det er altså super fedt. Super fed detalje at gøre brug af det. Så det er altså også noget af det, man kan vælge at bruge den til. En ting, jeg fuldstændig glemte at nævne for dig, det er batteritiden på Deeper'en. Deeper, de siger, at 6 timer kan den holde. Jeg har haft den op på 5 timer og 3 kvarter, så løb den tør for strøm ved konstant brug på sådan en bådtur en dag. Men det er ikke Deeper'en, du behøver at være bekymret for din telefon, den er løbet tør for strøm længe før, at din Deeper gør. Så kan det altså være en fordel lige at købe sådan en powerbank. Jeg har valgt at købe en med solcel på, fordi de få dage, hvor solen skinner hjemme, der kan du så ligge og lade en smule op, og det kan måske forlænge dit batterilevetid på din telefon lidt længere. Så en powerbank er altså en must til din telefon, og det er altså ikke nødvendigt til din Deeper. Ikke på de ture, jeg har været på i hvert fald. Så skal du ud og bruge din Deeper, så køb sådan en powerbank. Det kan være en fordel til din telefon. Du kan selvfølgelig også lade Deeper'en, hvis du nu lige har behov for det, når du ser ud på båden, den er lidt tør for strøm. Så en powerbank, det er altså et godt værktøj også. Hvis vi så går lidt tættere på selve Deeper'en, så har den sådan tre huller siddende heroppe, to op på coveret og så et nede på selve bunden af Deeper'en. Og den øverste hoppe, det er altså de forskellige måder, som man nu skal fiske med den på. Den øverste hoppe, det er hvis du fisker på båd eller i bellyboat eller kajak eller hvad du nu lige bruger, så kan du købe den her, selve bådholderen til Deeper'en, som findes. Den her jeg også lavet en video om på min kanal, og så kommer den, så kan du finde den her på min YouTube-kanal, hvordan den virker. Og så kan du bare skrue de her små metal, som følger med, op i toppen. Bind en snor i, og så læg den ind, bind den godt fast i båden, så den ikke flyder væk. Og så lægger den bare ved siden af dig ude i vandet, når nu du ligger og sejler rundt, eller ved din bellyboat, eller flydering der, eller hvad du nu kajakken. Det er altså det øverste hul, det er det, den er brugt til. Det næste hul her, det er så til, hvis du står på en måle, og for eksempel fisker ud i en havn, og skal måle ind, jamen så er det vigtigt, at man sætter den her op, eller hvis du bare står højt op fra kanten af den skovsø, du nu står på en skrænt, jamen så er det altså det hul, du skal bruge. Det sidste hul, det kan du sige, det er, når du står ligesom med fødderne i samme højde som vandlinjen, så er det altså den, hvor man sender den her metalting i, sætter dit line fast i, og så kaster man ud, fordi så får man altså det mest præcise læsning ned under vandet. Så kommer den altså mere vandret, hvis du kan forestille dig sådan. Står man nu højt op, så vil den stille sig sådan her, og så vil den måske ikke få den rigtige måling. Derfor så er der connection højere op, sådan så den hele tiden er så vandret som overhovedet muligt i vandet. Det er derfor, de der tre huller, de er der. Der får så som sagt en masse ekstra styr til de her Deeper, og jeg har lavet en masse video her på min kanal også, så kommer der en masse video omkring alt det tilbehør, som nu lige findes til Deeper'en. Så gå ind og lur dem og se det. Jeg har valgt at dele dem op i nogle små videoer, i stedet for at lave en mega lang, fordi så vil du helt sikkert sidde og falde i søvn bag skærmen derude. Så lidt små generelle facts omkring Deeper'en. Et super godt stykke værktøj, som jeg virkelig, virkelig er blevet rigtig glad for, og som altid ligger med i min kasse, når jeg er ude at gedefiske, men også når jeg er på kysten. Jeg har altså lavet en del videoer, også med kystbrug, hvordan jeg bruger den på kysten også, og hvordan det ser ud derude. Så prøv også at finde den på YouTube. Se om den ikke allerede ligger der, så kommer den forhåbentlig inden længe. Men Deeper Pro Plus'en, et rigtig godt værktøj til brug at have med i din fiskegrejskasse. Jeg må sige, at jeg er rigtig, rigtig glad for det. Jeg har ikke oplevet nogen udfordringer med det. Jeg har kun haft det her med, at den har tabt forbindelsen, og så skrev jeg til Deeper, og jeg kunne se, at alle andre har også nævnt det. Husk nu lige at slå flyfunktionen til. Fordi så har du altså sikret en langt bedre forbindelse. Du kan også være heldig, hvis der virkelig er mange bølger derude, at den vil stå og hakle i det. Men så må man prøve at spille langsomt ind, eller bare lade den flyde med strømmen. Det kan altså også være rigtig effektivt. Så en lille video om generalbrugen af Deeper, general info om Deeper'en, kan du sige. Er der et eller andet, jeg har glemt nogle spørgsmål, du har til Deeper'en, så skriv dem endelig nede i bunden af videoen, så skal jeg se, om jeg kan svare på dem, eller også finder jeg nogen fra selve Deeper, som kan hjælpe mig med at svare på de her spørgsmål. Så har du spørgsmål til produktet? Hvor du kan købe det hen, det står på skærmen lige nu her. Det er det, du kan købe det indtil videre i hvert fald. Om der kommer nogle danske forhandlere, det satser jeg meget på inden alt for længe. Men indtil videre, der kan du i hvert fald altid købe den herinde på den hjemmeside, som står på skærmen her. Så Deeper, jeg kan kun anbefale dig at købe noget. Det er et super, super fedt produkt.
Tusind tak, fordi du gad at se med på den her video. Husk at abonnere på min YouTube-kanal, like min Facebook-side, min Instagram-side. Det vil jeg virkelig blive glad for. Ellers så må du have det rigtig godt til vi ses igen.